Jeg har en opgave til dig. Mød mig på Engboulevarden nummer 1 kl. 23. Ja, det er noteret. Hej. Hej. Katrine, kom indenfor. Tak skal du have. Kan jeg tilbyde dig noget? Ja, noget rigtig tak. Ja, vores startskab, det står herovre. Tak skal du have. Nå, se frem. Det er min mand. Jeg tror, han har andre interesser end mig. Han er altid på arbejde, når han er sent hjemme om aftenen, og når han endelig er hjemme, så er han så fraværende. Det er ham her. Her, det der. Ja, for sent. Så er der sket det. Hvad fanden tænker I på? Amatører! Hele planen gik i vasken! Vi kunne ikke have placeret den andre steder. Der var nogen, der havde stukket os indenfra. Politiet, de stod allerede klar. Okay, vi kan ikke snakke her. Jeg indkalder til møde i aften. Hvad fanden var det, de store snakker om? Der må simpelthen være en sammenhæng mellem det og så terroraktionen. Gruppe på 3-4 mand. Dansk lyshåret mand. Iklædt sort tøj. Det må være dem. Hej, det er Katrine. Jeg vil bare høre, hvor langt du har kommet. Det er kommet så vidt, at en her i gruppen, iblandt os, har videregivet fortrolig information om vores attentat mod at vælte regeringen. Dette kan jeg naturligvis ikke acceptere. Når først man er inde i den her gruppe, så ejer jeg ens liv. Det her, det håber jeg, I har lært noget af. Er det forstået? Hvad fanden er det? Nå, hvad satan er det, vi har her? En snushane uden lige, der ikke ved, hvad han render rundt og laver. Vi vil vælte de kapitalistiske svin og fordele pengene lige blandt folket. Men det kommer du bare ikke til at op. Men det kommer du ikke. Satan, jeg skal skide. Not giving it.